Find magasinet Ejsing Leg på App Store via din iPad. Du går på din iPad, og så går du i App Store via bladkiosken. Og den ser sådan her ud. Du har det lille ikon, der ligner en boghylde, bladhylde, og så når du åbner den op, så ude i højre hjørne finder du en lille knap, der hedder butik. Det er den vej, vi skal. Så kommer du automatisk ind på kategorien bladkiosk, og det er her, du finder alle magasiner på App Store. En lille bitte note, før vi går i gang med at vise, hvordan du finder frem til magasinerne, så vil der være mange, der tænker, at alle magasiner er nu gratis. Det er de ikke. For at hente et magasin ind, så henter du faktisk appen ned på din iPad, og så derfra, der kan du så gå ind og købe magasinerne. I de allerfleste tilfælde vil appen være gratis. Min fremgangsmåde er simpelthen, at jeg altid prøver at stille mig i kategorier. Jeg altid sørger for at kigge på udgivet, fordi så får jeg de fleste valgmuligheder, hvorimod udvalgt altid vil være nogen, Apple har udvalgt for mig. Og jeg vælger som hovedregel altid bladkiosk alle, det vil sige, at jeg får alle kategorier op. Ved du nøjagtigt, hvilken underkategori det magasin, du leder efter, det er i, så kan du så vælge at kategorisere, eller vælge en underkategori. Jeg vælger stort set altid at gå med det samme til søgefeltet, og så taster jeg simpelthen navnet på det magasin, jeg gerne vil have fat i. Her finder den så Ejsing Leg Mac. Der kunne godt være 10 andre magasiner, som faktisk hed det samme, eller andre apps, som hed det samme. Og så er det selvfølgelig et spørgsmål om at vide, hvad er det så for et magasin, man vil have fat i. Der kan man så eventuelt også vælge at søge på udvikleren, hvis man kender den, der har udgivet det magasin, eller det firma, der har udgivet magasinet. Når du har fundet det rigtige, så er vi her der vil så alle med samme titel vil lægge sig herop, eller titel, der ligner lidt, alt efter hvad du nu har skrevet. Og så kan du simpelthen klikke på titlen, og så kommer du ind på selve siden for den her app, og dermed selvfølgelig også magasinet. Det du ser på siden her, det er i det her tilfælde lige under det øverste billede i venstre hjørne, der står der her installeret, og det er fordi jeg har installeret appen allerede på min iPad. Hvis jeg ikke havde gjort det, så vil der stå download, og det vil der så højst sandsynligt stå første gang du kommer herind. Du får noget at vide om kategorien, om hvornår appen er udgivet, og hvad version den har, hvor meget den fylder, og så selvfølgelig også noget med sprog. Og der skal du ikke lade dig afskrække af, at der her ikke står dansk blandt sprogene. Det er et spørgsmål om, at selve appen, der vil nogle af knapfunktionerne, de vil være på engelsk, eller et andet sprog, du nu har valgt. Og det arbejder vi så på at få fordansket på et tidspunkt. Du vil kunne se noget om udviklerens websted. I det her tilfælde vil det så være ejsingleg.dk, og der vil du selvfølgelig også kunne få noget support. Du vil over i venstre side, der vil du finde en masse information om selve magasinet. Hvad er magasinet? Hvad handler magasinet om? Hvem er målgruppen? Hvad koster enkeltnummer? Hvad koster det at abonnere på magasinet? Og hvordan er betingelserne egentlig for abonnement? Hvor lang tid varer et abonnement? Hvor mange numre får du per abonnement? Og så videre. Du vil kunne se screenshots. Der er et varierende antal screenshots til sådan en app. Når du har hentet den ned, så vil den lægge sig i din bladkiosk, og der vil lige gå lidt tid, hvor den så henter appen ned. Og så vil den så simpelthen være tilgængelig. Du kan klikke på den, og så kommer du ind til, hvor du så kan købe de enkelte magasiner. Og her har du muligheden for henholdsvis at købe eller abonnere. Vælger du at købe, klikker du buy, så skal du bekræfte, som hver gang du nu køber en app hos App Store, eller køber noget som helst hos App Store, så skal du bekræfte med dit brugernavn og så din adgangskode, og så har du så adgang til nummeret og kan begynde at bladre. Du kunne også have valgt at abonnere på magasinet. Det gør du så ved at trykke på den gule subscribe, som det hedder i den her sammenhæng. Når vi får den oversat, så kommer det sikkert til at hedde abonner. Og i det her tilfælde, jamen, så er det et kvartalsabonnement. Du vælger kvartalsabonnement, så vil du så komme igennem samme procedure med at bekræfte, at du vil købe, og så current subscribers er til dem, hvis du har fået en kode til at gå ind på det her eller et andet magasin, en promokode kaldes de som regel, så er det inde under current subscribers, du så kan få lov til at putte den ind. Vil du overhovedet ikke, har du fortrudt, så vælger du selvfølgelig bare cancel.
Igen kommer du ind til magasinet, kan begynde at bladre rundt og se, hvordan magasinet nu virker. I det her tilfælde, der kan du så se, at vi har bygget videoer ind i magasinet, som du kan se direkte derinde, og almindelige artikler osv. Har du været i gang med at læse magasinet, blev ikke færdig, men vil gerne ind og læse det igen, så vil næste gang du kommer ind, så ud fra magasinet, i det her tilfælde er der kun et magasin, hvis der kommer flere, eller når der kommer flere magasiner, så vil der under neden det her billede, der vil så de enkelte magasiner ligge. Og ud fra det magasin du har købt, der vil der nu være mulighed for henholdsvis delete og view. Delete, det kan du bruge, hvis du for eksempel har fået fyldt for meget på din iPad, så kan du godt slette eksisterende numre af et magasin fra din iPad, og så på den måde frigive plads. Du skal ikke ud og købe det igen, hvis du vil så læse det igen, så skal du blot hente det ind fra App Store igen. De fleste gange, så vil du selvfølgelig være interesseret i at view, det vil sige, at du vil ind og læse dit magasin igen, og så klikker du simpelthen bare på view, så har du åbnet magasinet en gang til, og så kan du fortsætte derfra, hvor du slapper. Så god fornøjelse med dit magasin.